det vigtigste, jeg har lært, det er i hvert fald at tage mig selv alvorligt. Så de tegn, som min krop giver mig, at dem lytter jeg til og tager action på det i det omfang, som jeg kan. Inden jeg startede på studiet, der var jeg meget sådan en, som tog på arbejde, når jeg var syg. Jeg sagde aldrig nej til noget på arbejdet. Jeg kørte på 200%, gik ud over at være den perfekte kone, og den perfekte mig, den perfekte mor, og den perfekte veninde. Så det så jo ikke super godt ud for det store, brede billede. Men hvis man bare lige zoomede ind på at være perfekt medarbejder, så var jeg nok det. Ja. Men jeg havde det ikke godt med det. Jeg var svimmel hver dag, jeg tog på arbejdet. Og jeg sådan fysisk kom ind i lokalet, så blev jeg simpelthen så svimmel og utilpas. Og så var det jo, at jeg søgte læge, og så gik der nogle måneder igen, og så lige pludselig så fik jeg nogle andre symptomer. Alligevel så kørte jeg tilbage på arbejdet, ikke? Kom jeg tilbage her på studiet, det tror jeg, det har været på tredje modul. Og da vi så mødte op herinde, og så kunne jeg bare mærke sådan den der fred, og der kom sådan fokus på kroppen, og vi skulle meditere, og sådan, så jeg faldt sådan helt i hak, og bare havde fire virkelig gode dage herinde. Og så om søndagen, der var det meningen, jeg skulle tilbage på arbejde om mandagen. Men det skulle jeg så ikke. Det kunne jeg altså mærke også efter, man er ude i de her grupper, når det er, man er herinde på studiet, hvor man sådan øver nogle forskellige modeller af nogle ting, der ligger inde på sinden. Og så fik jeg arbejdet lidt med, hvad det egentlig var, der skulle til for, at jeg nok kunne få det bedre. Og det var jo at få en pause. Det man går fra kun at være i sit hoved og kommer i kontakt med kroppen, gør egentlig, at man, eller i hvert fald, at jeg lytter mere til, at det, når min krop den ikke har det godt, og den har sådan nogle signaler, så er det nok, fordi tingene ikke er gode. Og så har det givet mig en bevidsthed om at turde handle ud fra det. Egentlig, at det var okay. Jeg synes faktisk, at mit liv det giver sådan meget mere mening nu, selvom jeg er sygemeldt med stress. Det er rigtig rart at have taget den her parentes i mit liv, lige for at stoppe op og mærke, hvordan jeg egentlig har det, og mærke, hvad er rigtigt for mig nu. Så livet efter at blive færdig er fantastisk, og jeg føler mig langt, jeg føler mig som et langt mere helt og hjerteligt menneske, end jeg gjorde før. Der er en masse gemt visdom og ressourcer og ting, som jeg egentlig har opdaget inde i mig selv, også er okay at vise frem. Sider af mig selv, som jeg måske har gemt lidt væk, fordi det kunne være lidt for sårbart, eller hvad tænker andre, hvis jeg nu er sådan. Og jeg har bare fået meget mere mod på at være mig selv. Det første råd, som jeg vil give, det er helt sikkert, at man skal tage sig selv super alvorligt hele livet igennem, og det ærger mig jo et eller andet sted, at jeg først er gået på ID i en alder af 43. Tænk, hvis jeg havde gjort det meget tidligere, hvor meget mere jeg så kunne have lært, og hvor meget, en meget bedre version af mig selv, jeg ville have været.